fordi jeg har den her drøm, der ikke vil gå væk. Den kommer bare tilbage igen og igen og igen. Undskyld, men er det bare for at fortælle mig om dine problemer, du gerne vil med? Så skulle jeg specifikt netdate cykelterapeut, der får sparet 875 kroner i timen. Du som det er da fuldstændig vanvittigt at spørge om. Men jeg var lov til at fortsætte sig, uden at afbryde sig. Ja, afbryder kørselsbrugere altid så meget. Gabriel og Elias, jeg er ikke jeres biologiske far. Jeres rigtige far hed Evilio Thanatos. Evilio, han er jo lidt af en legende på øen. Han bor stadig op på det der gamle sanatorium der. Kan jeg hjælpe? Jeg søger Evilio Thanatos. Hvem er du? Hans søn. Jeg er også hans søn. Vi kunne godt bruge lidt hjælp. Faren er virkelig ikke rask. Der er rigtig mange dyr. Men du skal ikke være bange. Det går ikke rundt på dem. Der er jo god plads. De er jo vant til at lægge æg, skal du tænke på. Jeg sagde du noget for meget, hva'? Vi øver os jo bare, indtil vi møder nogle piger, ikke? Og det skulle du ikke have sagt. Det sidste der, fy for sat. Der er slet ikke nogen af dem, der har den samme mor. De døde alle sammen, dengang de fødte os. De gamle her, de kalder Evilio for dødens pølse. Ja, humoren, den er sådan lidt en til en her på øen. Der var en høne. Den havde koklov. Sindssyge hoved alle sammen op på det sanatorium. Hvis du rører fars ting en gang til, så rører du direkte i buret. Jeg forstår. Hold kæft! Han har da fået det fuldstændig forkerte vinkel ud af sengen. Der sker nogle forandringer nu. Vi må begynde at kommunikere med hinanden. Kommunikere med hinanden? Ja. Hvad fanden mener du? Og så skal vi også stoppe med at sove sammen. Nej, nu stopper det. Men nu hvis der ikke er nogen, der gider være sammen med os? Ja, den var god. Der er da ganske udmærket udvalg. Nu kommer der ind. Han afsætter. Hvad var det? Det var bare en kanin. Der var et kraftstejl med en stor kanin.